kommer så godt, det Mika. Jeg føler, at jeg kommer til at få et chok, at det går bare ned og sover. Mit hjerte pumper så højt. Jeg ved godt, det er super ondt, men nu har jeg besluttet mig for at gøre det. Så nu gør vi det. Jeg elsker at prank Mika. Og han skal nok grine af det, efter han lige er faldet ned igen. Håber vi. Mika! Ja? Jeg tror, det brænder. Hvad siger du? Jeg tror, det brænder i kælderen. Hvad gør det? Undskyld. Jeg kommer aldrig til at lave så slem en prank igen. Er du sur på mig? Jeg vil ikke snakke med mig. Shit. Er du okay, Mika? Mm. Tror du på det? Altså, det virker bare som om, du ikke har sovet. Jeg skal have mit hjertebanken ned. Ej, Mika. Jeg troede splitsekunder i kælderen, og mit hjertebanken er alt for højt. Jeg tror ikke, det er sundt egentlig at lave sådan nogle her pranks. Nej, selvfølgelig er det da ikke det. Men lige nu, der banker mit hjerte bare. Undskyld. Jeg har mindre hjertebanken, hvis du sagde, der var ild i Baloo eller noget. Men bare en forfærdelig måde at vågne på. Altså, hvad har du gang i? Jeg ligger inde i en drøm, og så råber du bare, der er ild ned i kælderen. Det er også lidt sjovt, ikke? Altså, der skal meget til, før du hopper med på en prank. Så jeg tænkte sådan, det er godt, at du ligger og sover, ikke? Ja, nu tror jeg ligesom, vi har snakket om det, ikke? Vi har lige fået snakket ud, og vi er gode venner igen, ikke også? Men nu, det var ikke dig, jeg snakkede om. Jeg tror bare lige, jeg skulle pusse noget, ikke? Jeg tænkte lige, vi skulle se videoen på min mobil. Fordi at jeg filmede jo faktisk også herinde på soveværelset. Og jeg har ikke set din reaktion endnu. Så tusind Baloo lige med. Baloo, han skal op og slukke en brand der, faktisk. Ja. Hvad siger du? Det ligner en muggen Tarzan. Ej, undskyld. Det er virkelig forfærdelig måde at vågne op. Altså, du kan ikke blive ved med at prank mig, Jasmin. Du pranker kommer... mig jo ikke. Du kommer til at få det tilbage betalt nu. Nu er jeg træt af det. Nu starter en gnist. Jeg glæder mig. Jeg kommer prank wars. Jeg er ovenpå igen. Jeg har lige været i bad, og det hele er bare godt igen. Til gengæld vil jeg sige, at du har gjort noget dumt. Du har startet en brand. Der var brand i kælderen. Altså, jeg siger dig, at jeg kommer til at give dig tilbage. Vi får se, hvem der kommer til at give tilbage først. Det giver ikke nogen mening. Vi er i gang med at få orden på vores kontor. Og hvad sidder du dernede og laver? Jeg laver den helt store installation. Jeg skjuler kabler. Det er sådan set det, jeg laver. Meget smart. Ja, vi er i gang med at få styr på kontoret. Og vores skab er blevet færdigt. Jeg føler ikke, jeg har sagt ordentlig hej nu. Men godmorgen. Vi vlogger åbenbart i dag. Jeg havde ikke lige troet, at dagen ville starte på den her måde, som den gjorde i dag. Men nu bliver det en hyggelig vlog, ikke? Fra nu af bliver det rigtig hyggeligt. Med mindre jeg har nogle flere pranks i ærmet til dig. Men vi tænker at tage jer med i en stille og rolig dag her i vores liv, hvor vi bare viser lidt behind the scenes. Lidt hvad der sker her i huset, hvad vi har gang i af projekter, hvordan vi har det. Vi kan godt mærke, at vi er lidt stresset for tiden, fordi vi arbejder på en masse ting. Blandt andet simpeprisen, som fylder sindssygt meget. Men det er også virkelig sjovt, og så arbejder vi også virkelig meget, som sagt, på huset. Vi er lige nu i gang med at få lavet havehegn. Vil I se det? Det er simpelthen sådan, at det ser ud, og vi er umenneskeligt glade for det. Det bliver simpelthen så godt. Altså, vi skal lige finde ud af, om vi skal have to brædder mere på, men det ser godt ud. Det bliver så godt. Baloo kommer ikke til at kunne løbe væk for første gang, imens vi bor her. High five for det. Jeg kan få en high five sådan her, fordi jeg skar mig i går. Nå ja! Lige pludselig kommer Mika bare ud med sådan drøbende fingre, og det bløder bare ud over det hele. Og jeg bare sådan, du skal bare holde dig væk fra mig lige nu. Det blødte bare ned i min arm. Jeg fik det vildt klamt. Jeg var så bange på, at vi skulle på skadestuen eller et eller andet. Men det kunne klares med et plaster, selvom det var ret dybt. Jeg har ikke fået vasket blodpletterne ordentligt væk. Man kan se resterne der. Det var et blodbad, men nok om det. Juhu! Vi har lige bestilt sushi. Jeg glæder mig, at vi fik faktisk også sushi for 3 dage siden. Til gengæld er det lang tid siden, vi har fået sushi. 3 dage siden, så det er jo ikke lang tid siden, vi har fået sushi. Nå, nej. Hov. Der er nogen, der ringer på. Er det sushi, tror du? Ej, ikke allerede. Hej, mormor. Hej, Judith. Hej, mine skattebusser. Du har da fået nyt hår, har du ikke det? Hvad kan jeg sige? Altså, grey is the new black. Jamen, du havde da også gråt hår sidst, da vi sås. Åh, ja. Nå, kom med ind, Judith.
Ja. Jo tak, jo tak. Jeg har det godt at med til dig, Jasmine. Det lyder spændende. Jamen altså, se flot jeres sjæl er blevet. Kan I stadig leve det der i YouTube? Tusind tak, det var lidt, hvor du så. Og ja, det kan de godt, mormor. Din hud ser jo helt forfærdelig ud. Ej, mormor, snak lige til hende. Det er altså helt normalt at kæmpe med sin hud som ung. Ja, Mikke, din hud ligner en fedtet lagkage. Nå, men mormor kommer og redder dagen. I kender nok ikke til de her produkter, men de hedder Aso Spotless. Prøv at se her engang. Altså, Aqua Spotless. Aqua Spotless. Mormor, sidste gang du var her, så hedder du altså også Aqua Spotless, Mathias. Ah, det kan ikke passe. Så vil jeg have husket det. I skal begynde at bruge Aqua Spotless, så I kan blive spotless. Nå, men nu skal I høre om produkterne. De er nemlig amazing til den der fedtede klamme hud, I har i fjeset. Mormor, vi ved godt, hvad Aqua Spotless er. Altså, vi bruger dem selv. Jeg har brugt det i 2 år, og jeg har aldrig haft fedtere hud. Og det giver jo mening. Aqua Spotless. Spotless hud. Au! Tillad mig at præsentere Deep Cleansing Face Wash. Den her, den kan du bruge til at vaske dit ansigt, og den indeholder salicylsyre, som forebygger hudorme. Hallo! Så får man det ren hud. Mormor, det er meningen, du skal vaske det af. Nå, men jeg vil foreslå, at man derefter går videre med Blemish Treating Daily Face Toner. Den giver ren og frisk hud, og så virker den eksfolierende. Altså, tak for at forklare, Judith, men vi kender jo faktisk allerede til. Et af mine yndlingsprodukter, det er simpelthen Mattifying Moisturizer Daily Face Cream. Den går ind og blødgør huden, og den er bare en dejlig, dejlig, dejlig dagscreme. Mormor, jeg har også altid tænkt, altså, hvordan kan du have så smuk en hud? Virkelig. Jamen, produkterne er jo også lavet til os unge mennesker, ikke også? Så kan I jo lige mig en dag, hvis I bruger dem. Fordi er hun ikke sådan 78 eller sådan? Nå, værsgo. Jamen, jeg skal også videre. Jeg skal til Bingo Bango med Ulla og Kjell. Det lyder hyggeligt. Jamen, du må hilse dem. Og tusind tak for fødselsdagen, selvom jeg har Aqua Spotless i forvejen. Woohoo! Er du okay? Det var dejligt at have mormor forbi igen. Og også dejligt med en lille restock af Aqua Spotless. Det er altid godt. Aqua Spotless er altså virkelig en god serie, og det er nogle produkter, vi er mega glade for. Og vi tror virkelig også, at I derude kunne blive glade for dem, hvis I har olieret hud, og måske også lidt problematisk hud. Ofte får sådan lidt bumser og urenheder. Så tjek produkterne ud via linket i vores bio. Vi er samlet her i dag, fordi vi skal lære Baloo et nyt trick. Vi skal i hvert fald forsøge at gøre det. Vi ved ikke, om han overhovedet kommer til at kunne lære det. Vi skal lære et nyt træk, der hedder shoot. Okay, Baloo, sit, dæk, bliv, shoot. Du skal ikke sige shoot. Det hedder shoot. Det er sådan noget bang. Bang, bang, bang. Jeg kan det allerede. Må jeg få det? Ja. Vi skal stadig lige træne igen. Dæk, bang. Bang, bang. Det er din. Ej, det er så sjovt det her. Det kunne jeg gøre ofte. Shoot. Bang, bang. Hvor er du så sød, du er. Dæk. Nu har vi trænet ham et stykke tid. Nogle gange så er han vildt god til det, andre gange så er han bare lige pludselig glemt. Så nu må vi se. Luk! Dæk! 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 Baloo, nu kan du ikke engang dæk længere. Bare dæk! Ja! Og vi hjælper ham lidt. Vi har prøvet et par gange, hvor man ikke behøver at prikke. Min tur! Er du død, Baloo? Tror du, han er rigtig død? Baloo? Okay, Førstehjælpsmassage, sagde du lige det? Mika, han siger, der kommer nogen. Der er lige kommet cykelbud hen til os og kigger meget på vores postkasse. Har du bestilt en plante? Nej. Hvor er der en kæmpe plante, der stikker op? What the flip? Hvem er det? Hvem kommer med en plante til os? Der kommer der en helt gavekurv, kan jeg se. Okay, jeg lige. Jeg tror faktisk, den er til mig, Mika. Hej. Ja, tak. Okay, hej. Tak.
Hvad foregår der? Ej, hvor ser det lækkert ud. Er det en palme, er det ikke? Jo, det er faktisk. Den er meget sej, egentlig. What? What? Jeg skal have filmet en TikTok. Yay! Og Mika, han skal hjælpe mig. Og Balu skal hjælpe mig. Kom nu, kom nu. Kom nu. Prøv at tage den op. Prøv at tage den. Det er mega cute. Okay. Skal I sidde? Let's se, det er fødder. Men hvad hvis jeg sætter mig lidt frem? Hvad hvis jeg gør bare sådan her? Vi tænker at spille noget bordtennis. Vi er nede i kælderen, hvor vi ikke har fået lavet en skid siden sidst. Vi har en drøm om, at det her lokale skal blive rigtig fedt. Gulvtæpper, loungemøbler, sækkepuder, hygge. Men vi spiller bedst ud af tre, så let's go! Så er det ikke. Okay. Vi har for 50 minutter siden lanceret Simba-prisen 2023 billetterne. Vi har lige nu solgt 180 billetter på cirka 50 minutter. Vi er så glade og lettede lige nu. Altså, jeg græd faktisk, fordi jeg var så glad og målløs. Jeg tror, vi de seneste dage har været meget stresset og angstprovokeret over, hvordan kommer det her til at gå. Bliver der solgt nok billetter, synes folk overhovedet, det er en fed idé, og gider folk at komme til det her show. Også fordi det er super nødvendigt at få solgt de her billetter, hvis vi skal få stablet et fedt show på benene. Hvis vi ikke fik solgt nogle billetter, så skulle mig og Jasmin betale mange penge. Op fra vores egen lomme. Det går godt med billetsalget, og hvis der mirakuløst skulle være billetter tilbage stadig, så har vi et link til billetterne nede i bioen, så kan du nå at få din billet. Det er stikker udsolgt. Og så er sushien jo faktisk kommet. Mums altså. Vi har bestilt en masse sushi, både fordi at vi har lyst til sushi, men også fordi vi fejrer, at det går godt med Simba-prisen. Vi bestilte faktisk før, vi vidste, det gik godt. Men ja. Jeg skal altid have en undskyldning til at spise sushi. Ja. Og vi fejrer også lige med et glas rødvin. Skål! Baby! 3, 2, 1. Jasmin og jeg, vi har haft en tradition lige siden vi var kærester. Vi har seriøst gjort det i 4 år. Vi spiser sushi. For det første spiser vi altid sushi, når vi er blevet mega sultne. Og så tager vi det første stykke på samme tid og siger 3, 2, 1. Det er hyggeligt. Vi skåler på det! Nej. Nej. Jo. Se lige, hvor meget fanpost vi modtog forleden, da vi lavede meet and greet. Det er sindssygt, hvor meget I har givet os i gaver, og vi skal simpelthen til at åbne det nu. Vi holdte nemlig meet and greet i Rødovre Centrum, og der var sådan 1000 af jer. Det tog 3 timer at tage billeder med jer. Men det var mega hyggeligt, og I behøver slet ikke komme med gaver på nogen måde. Men tak til jer, der alligevel ender med at gøre det. I er så søde. Og jeg vil bare lige hurtigt sige, at vi har simpelthen fået et brev fra så mange personer, så vi læser dem selv, men ikke her på videoen, fordi det vil tage 5 timer. Men vi tænker lige at vise nogle af de gaver, vi i hvert fald har fået. Vi starter med den her. Wow. Det er et billede af os fra Good Luck Guys. Når et mega sødt kort var der til sidste år. P.S. jeg er ordblind, så håber jeg, I kan læse kortet. Det kan jeg godt, bare roligt. Prøv at overveje det her billede, hun har fået printet. Hendes navn er Abiyaya. Wow, sejt. Det er en kæmpe pose. Godt og blandet. Surmix. Tusind tak, Abiyaya. Vi har fået en kæmpe gavekurv. Hallo, der er en tennisbold i. En til dem. Chokolade, chips,
søde tegninger og 2 hundebideben. Tusind tak. Så har vi nogle snacks til Baloo. Wow, en helt spand. En kæmpe spand. Sæt. Og ja, og så sagde hun, at hun havde købt den her med cornflakes. Det lyder meget lækkert, egentlig. Og der står taste test på den. Der er sig smagen. Ritter Sport med cornflakes. Godt efter sushi. Godkendt. Og en sød lille bamse til Baloo. Overvej lige det her, det er så sødt. Første plads i din verdensmæssige YouTuber går til Jazz Amiga. Vildt flot. Så er der det her net, hvor der er den her bamse i til Baloo fra Sille og Sola. Tusind tak, Sille og Sola. M&M's. Med peanuts. Og den her pose, Jasmin. Godbider til Baloo. Der er så mange af jer, der altid laver smykker til os. Det er så cute. Det er faktisk rimelig flot, de her. En masse chips. En masse slik, og det her, det er ikke engang en brøkdel af alt det, vi har fået. Vi har vitterligt fået mange kilo slik. Vi er glade. Tandlægen er ikke så glad, men det er lige meget. What? Hvad er det? Taste test. Åh, det smager godt. Nej. Ej, det er så den her. Surt. Vi prøver den blå. Det er surt. Åh, det smager godt. Det kommer sådan til sidst. Tusind tak for den. Vi har fået en masse tegninger og lærreder fra jer. Og prøv at høre, I er søde. Vi siger det igen og igen. Tænk, at I bruger jeres tid på at tegne Baloo og os. I er mega kreative også. I er mega talentfulde. I er bare dejlige. Jeg elsker jer. Den her kan jeg godt huske. Er vi klar til at åbne den her? Er du klar, Jasmin? Yep. Prøv lige at overveje det her. Det er så smukt. Prøv at se, hvor mange billeder der er os. Der er blevet lagt et par timer i den her gave. Ej, det er så kreativt. Ej, det er så kreativt. Ej, der er en til den. Nej! Ej, hvor er søde. Ej, min yndlingslæg. Og dem kan vi ikke lide, så jeg har dem på mig selv. Jeg er mere end glad lige nu. Det her, det er simpelthen vanvittigt. Tak. Tusind tak. Tak for det fine brev, Annabelle. Og mega flotte tegninger. Pokémon! Der er en, der kender vores yndlingslæg. Der er den. Altså, vi har over 100 breve endnu, så vi kan jo ikke læse det i den her video, men vi har tænkt os at læse dem, og vi vil bare sige tusind tak. Fordi I er så mega betænksomme at komme i gaver til os. Vi vil bare lige sige, at I behøver det vitterligt, ikke? Nu vil vi rydde lidt op her. Nu er det blevet tid til, at vi lige skal slappe af, sidde i sofaen og se noget Netflix. Vi er startet på en ny serie, der hedder Beef. Den er måske lige for de lidt ældre. Men den er meget god. Og til det nyder vi selvfølgelig et koldt glas faktisk håndeligt. Jeg kan slet ikke overskue at være syg lige nu. Jeg har følt mig syg hele dagen. Blanding af, at jeg har en forkølelse og meget pollenallergi. I må gerne skrive i kommentaren, hvis I også kæmper med støvallergi og pollenallergi. Det er forfærdeligt. Jeg har været i bad nu. Hvad så? Vi har haft en super dejlig dag. Dagen starter basically med, at jeg var ved at gå ned med stress og panik i det der chok, du gav mig. Sorry. Derudover har vi haft en hyggelig dag. Tusind tak for jeres fanpost. Og tusind tak til alle, der har købt Simmerprisen billetter. Skriv lige ned i kommentaren, hvis I har købt en billet til Simmerprisen 2023, og om I glæder jer. Og tusind tak til Agus Bottles for at samarbejde med os i den her video. Hvis du vil tjekke Agus Bottles produkterne ud, så der er et link i bio. Ha' det godt. Vi ses på tirsdag. Vi ses overhovedet ikke på tirsdag. Wow. Vi ses på søndag kl. 10. Hej.